Hej kryptofans, jeg er spændt på at dele en fantastisk handelsplatform med jer, der virkelig har fået opmærksomhed for nylig. Husk at abonnere og tryk på klokken, så du ikke går glip af mine kommende kryptoopdateringer. Lad os dykke ned i det. Vi ved alle, at kryptohandel kan virke uoverskueligt. Markederne kører døgnet rundt, der er uendelige mønter, og det kan være en udfordring at holde overblikket, især for nybegyndere. Men jeg har fundet den perfekte løsning. Denne iHandelsassistent er en ægte revolution. Det er som at have en personlig kryptocoach, der hjælper dig med at justere strategier og få unikke indsigter. Det bedste er, at du kan komme i gang med det samme. Platformen tilbyder 300 gratis registreringspladser, men de bliver hurtigt snuppet. Det officielle link er i beskrivelsen nedenfor. Tilmeld dig nu og oplev de banebrydende funktioner. Hvad gør denne iPlatform speciel? Den er ekstremt brugervenlig med en smart webgrænseflade, der virker på alle enheder. Men det er ikke kun udseendet, der tæller. Botten anvender avancerede algoritmer til at analysere markeder, spotte tendenser og levere dybdegående analyser for at booste din handel. Den tilpasser sig dit niveau, uanset om du er ny eller erfaren. Funktionerne kan fuldt tilpasses, og du kan prøve dem risikofrit i demotilstand, før du handler live. Den understøtter alle de store kryptovalutaer, du kender og holder af: Bitcoin, Ethereum, Ripple, you name it. At oprette en konto er super nemt. Gå til hjemmesiden, udfyld dine oplysninger, det tager cirka 2 minutter. Sæt mindst 1.700 danske kroner ind for at finansiere din konto, og du er klar til start. Der er ingen gebyr for ind- eller udbetalinger, fuld kontrol over dine midler, førsteklasses kryptering og fleksible betalingsmuligheder, debit, kredit, krypto, dit valg. Nu en venlig påmindelse. Som med alle populære værktøjer laver svindlere falske kopier for at snyde dig for dine penge. Bliv ikke narret af dem. Den eneste autoriserede kilde er den officielle hjemmeside, og jeg har lagt et link i beskrivelsen. Brug det link og kun det link. Når du er sat op, angiv dit ønskede assistanceniveau til botten og lad den gøre sit arbejde, analysere markeder og udføre handler for at give dig en klar fordel. Denne platform er en komplet game changer for alle, lige fra nybegyndere til erfarne brugere. Så er I klar til at tjene nogle seriøse penge? Klik på linket i beskrivelsen og start med at handle nu. Smid en kommentar, hvis du har spørgsmål, giv et like og gør dig klar til at se de imponerende gevinster komme indisk. Tak fordi du kiggede med, og vi ses i næste video. Bliv hængende. Farvel.